Mange, der har fulgt vores opfordring, og når vi kigger på tilmeldingsoversigt, så er alle vejene rigtig repræsenteret. Skål og velkommen og god fornøjelse. Lidt motion skal I jo have, at når I bliver rovet op på jeres vejnavn, så vil I spændigt raske op og se pænt på naboer og genbrug. Ja, ja, men vi begynder med Mågevej. Mågevej nummer 8, 2 stykker. Ej, det står op. Den ene, det er filmfotograf. Det er Svend Erik og Marianne, hans kone, så må jeg godt sætte det næste. Ja. Og så er det nummer 12. Det er lille Knud og stor, nej, omvendt. Lille Gren og stor Knud. Ja. Altså, hvis der er nogen, der banker søm i, så er det Knud. Det kan jeg godt regne med. Ja. Værsgo at se. Så har vi Elvin med mage. Hvor er det nu hen? Nu. De er også pænt. Ja, tak for det. Hej, venner. Det var nummer 12. Nej, det var nummer 14. Jeg skal nok have det langt. Ja, det var Mågevej nummer 14. Så er det Mågevej nummer 16, familien Tomholm. God bedring, Marken. Så er der bestyrelsens suppleant, eller rejse, fra nummer 18, hvor er du gemmer dig? Ja, det er godt. Og så er det nummer 24, Viggo og Margrethe. Ja, I nu med her. Ja, det er flere, der har. Så skal vi over det ulige nummer. Birgit med mand. Birgit! Hvorfor kan jeg ikke tage stolen for den der? Og Frode. Det er fra nummer 7. Det er Frode, der har det store ord, jeg har sagt. Ja, og det er Birgit, der udstøver det. Ja. Og så har vi nummer 9. Ja. Karen og Karl Viggo. Eller hvad du hedder? Nej, Viggo, hvad er det for nogle? Karl Inger. Ja. Kært barn har mange navne, ved du ikke det? Sådan skal det være. Karl, tak for synet. Selv tak. Så har vi Vera et stykke fra nummer 11. Hvor har vi Vera? Jeg har slet ikke hørt dig i aften. Hvordan kan det være? Ja, rejs dig. Det stikker i benene. Ja, så er det nummer 5. Tove og Knud. Du er ikke nok til. Så må du have set, du kan stå op. Jeg kan ikke hårdt på jer. Så er der nummer 17. Hans Rasmussen og Bølge. Ja. Hans det er nogle højt flotte mennesker. Så har vi på Mågevej kun Gudrun tilbage. Ja, hun er fandt den dreng. Så går vi over til... Vi går over til Glentevej. Det er den bestyrelsesmæssigt mest belastede vej i området. Det er førerbunkeren. Nummer 4, som dog ikke har med bestyrelsen at gøre sådan direkte. Leif fra Jutta. Det er jo ikke klappe. Ja. Og nummer 6,
virkelig godt, for det er ikke til at finde ud af. Tak for det. Så har vi nummer 8, Arne og Kirsten. Det er 2 af dem, der har et væsentligt ansvar for den pæne borddækning i dag. Det må hjælpe. Hvis der er mere folk, så kan du opvaske op. Så er der nummer 10, Anseren og Frode. Hvor er pengene? Så er det nummer 14, Jens og Maria. Ja. Hej. Tak for det. Ja, klart. Det var godt nok. Nummer 16, det er Musse. Ja. Og så er der nummer 20, Poul og Gurli Margrethe. Ja, en stor vold. Ja. Og et repræsentantpar fra Glentevej nummer 2. Det må være 1. Der kunne bare se, at I reagerer sgu rigtigt på det, hva'? Det var en prøve. Det var en prøve. Ja. Og så er der nummer 7. Nogle af de ældste i området. Edvin og Frode. Ja. Og nummer 9. Bror frøken Mærløse. Ja, de vogter hjørnet der. Og så, det er sådan en dum vej, for der er en masse lige numre, man ikke ret mange ude i, men pølseenden, det er Valter, Asmussen og Frode. Ja. De bor også på hjørnet. Så er der kun Tjernevej tilbage. Sidst, men ikke mindst, nummer 4. Jens Nielsen og hustru, som var ret nye område, som der ikke er mere på den måde. Og så er der, ja, det er så et anfald. Ja, det er sgu. Den hører mere skæggen og siger, herre på Andersen, ikke? Ja. Ja, på Andersen. Hvad siger du? All right. Poul Otto Andersen og Bo, jeg kender desværre ikke. Det er Else. Ligesom så mange andre. Jeg kan det. Og så er der til sidst formanden og kone. Det er så også. Men så formanden. Se, det var så det. Det var nærmest fordi, så har jeg gjort, hvad jeg kunne for, at man kunne kende hinanden. Skål for jer. Det var godt. Hvor mange har man med fra foreningens dag? Det er lidt for mange. Ja, det kunne være sjovt at se fra de andre byer. Jeg vil gøre opmærksom på den dag, foreningen blev startet, var der 44, der gav tilsagn at være med. Men hvor mange har med, der var med fra foreningens start? Afstand, og der var en fra hver. Nu omleverer vi. Der var mange, der meldte sig ind. Ja, det er over det min hustru. Det er jo ikke til at klare det her. Ja, har du ikke afhængt, når du skulle have det sygt, efter hvem var de fleste
bliver nødvendigt med nogle kraftige damer til at holde de der store apparater. Ja, det er havnet i en rigtig farve. Hovedet ser ikke så stort ud mere. Nej, det er sjovt nok. Det bliver mindre og mindre op og over. Det er meget. Og på et løbelig valgkom. Nej, han er om pause. Ja, luk mig stå vente sidste eller øjeblik. Jeg har en rundt i 10 ark her, der skriver på det, kan man gøre af. Ja, det må du gerne. Nej, det bliver ikke så galt. Det er jo nærmest for at give lidt tilbageblik om, hvad der egentlig er sket, og hvorfor vi egentlig har lavet foreningen for dem, der ikke har været med dengang. Og vores generalforsamlinger lige fra den stiftende, de havde et meget tvangfrit forhold, hvor det foregik på stranden nede foran stien, hvor trappen kørte ind mod Badebro. Jeg vil indrømme, at nogle gange efterhånden, som er afhængig af vindstyrken, kunne det være svært at høre, hvad der blev sagt. Men så måtte vi så gentage, at jeg sagde noget. Der var sammenkaldt til det møde, som sagt den 9. august 1970, blandt andet fordi Assens Kommune havde udtrykt ønsker om, at de ikke ville forhandle kontrakter med en hel masse mennesker med en part. Og så var der et Over i hjørnet. Der var et rygte løbende i området om vilde planer om at lave oliehavn i Assens. Og det skulle være lige, hvor vores hus de stod, tror vi nok. Men som sagt, så blev vi enige om at starte for foreningen, der blev udarbejdet love. Og der blev altså holdt det møde dernede, hvor de der omtalte love blev læst op. Og de blev godkendt, og så aftalte nu foreningen stiftet. Og efter stiftelsen var overstået, så var der altså 44 medlemmer i foreningen ud af 58 mulige. Ja, det var altså af husen, som så vidt der er medlem. Og den første bestyrelse, da den inden vi kom i gang, bestod af T.H. Thomsen og formand på Moses Bar, har Walter Asmussen, han også er her nu, Else Christensen fra Glansbjerg, som er trådt ud, Gustav Brandt, også fra Glansbjerg, og Peter Knudsen. Og som sin første handling, så rettede bestyrelsen henvendelse til kommunen om at drøfte de her kontraktforhold, og så ønskede man også at drøfte renovation, forholdene og Badebro. Og det første møde, det blev lavet den 13. oktober 70. Den første generalforsamling 71, den der er skrevet efter protokollen, gav ikke mange diskussioner, men det oplyses, at Badebro nu tilhører foreningen gennem en række frivillige bidrag, så gav Arne Christensen salvekritik på broen, så den er nu foreningens ejendom. Else Christensen trådte ud af bestyrelsen, som blev Erik Reise valgt, da Assens Kommune gerne ville have en borger fra Assens i bestyrelsen. Vi har aldrig fået begrundet hvorfor. Og vi havde da glædet ikke i mange år. Og så i 72, så oplyses det, at kontrakterne de nu løb til 1977 og med nye forhandlinger i 1975. Det var da en forbedring, for ellers var kontrakterne meget kortvarige. På den generalforsamling, der kom der forskellige ønsker frem, om ikke vi kunne købe vores grund. Og det blev der så nedsat et udvalg, et formandsudvalg, der opstillede, hvad de mente, de var værd, og lavede et forslag til kommunen, som vi så indsendte som bestyrelsens forslag. Men byrådet, de nægtede altså det der. De ville ikke være med, sagde de. Vi fik så senere noget besked på, at det var fordi, det var underlagt et bestemt ministerium, fordi vores grund, det var havnegrund dengang. I 72 gik Thorvald Thomsen ud af bestyrelsen, og Brandt, han blev formand, og jeg var inde i bestyrelsen. Og på det tidspunkt kunne vi nok finde ud af, at kommunen havde nu overtaget Badebroen med det økonomiske ansvar for dette. Vi ville få en ny transformer ned ved campingpladsen, således at vi kunne få alt det strøm, vi kunne trække ud. De første år, hvis der var nogen af dem, der havde noget kraft, hvis de skulle starte helt båd, så kunne de ikke bruge nogle anden lyser, eller hvad fanden det var. Det var sådan noget med, at der var ikke strøm nok i området. I 73 der var det meget fint, og der holdt vi generalforsamling på Markusens Hotel med et kaffetræk. Og der blev det altså oplyst, at kommunen som sagt ikke vil sælge de her grunde, men nu har vi fået kontrakter, der løb til 1985.
med genforhandlingsret i 1980. Det var jo en væsentlig forbedring. Bestyrelsen, der indtrådte Preben Sørensen i stedet for Peter Knudsen. I det der spil med de kontrakter og der blev der også indført på et tidspunkt, at stigningen i prisen på grundene per kvadratmeter, den fik vi lavet om, så det var per dyrtids portion. Det var et af Asmussens geniale træk. Det var det sgu. Ja, det var det. For da vi fik ny regning det næste år, der havde de forhøjet den per point. Så de kunne skulle til at trække beløbene fra igen, der stod på papiret. Det havde vi meget sjovt ved. Så vil jeg altså ikke bebyrde jer med alle de generalsamlinger, det er jo historie nu, men det var de ting, der var grunden til, at vi startede foreningen, som optog os dengang. Og så efterhånden, så blev alle husemedlemmer, så sidst fik vi indført i kontrakter og lignende, at man skulle være. I 1977 på generalsamling, der gik Brandt af, han ville ikke være bestyrelsen mere. Og så blev Poul Gleum, nej, det var det ikke, det passer ikke ham, det var Vestergaard, der var en dengang i 77. Og så havde jeg den ære at blive formand. Og det arbejder jeg stadigvæk på at komme med, det er så svært. I 1982, der kom Poul Gleum ind i bestyrelsen. Så rykker det helt frem til i 86, der begyndte der at ske en hel masse. Så var kommunen fandt på, at nu ville de skulle sælge de grunde. Og mange af dem kan jeg huske, at det halløj, der var, at de så kønt indkaldte bestyrelsen til forhandling, som jo i realiteten ikke var nogen forhandling. De sagde bare, at de koster 150 kroner ved at købe, man ville lade være. Og der var enkelte, der sagde, at det var skibilligt. Ikke også? Jo. Det kunne vi andre fattige jo ikke rigtig finde ud af, men altså dem, der har forstand på det, kan vi det. Og efter det med grundene, som vi jo havde stort arbejde med, vi holdt mange møder, og det gik jo da også i hak, så fik vi det her meget berømte forløb med kommunen, med de her forbandede målerbrønd. Og vi forfulgte vores ønske hele tiden om at få fællesbrønde og fælles afregning, som vi altid havde haft. Men der var jo ikke noget at gøre, så efterhånden så fik vi jo da for en stor del af ejerne sat en lille chip i hovedet på alle, der kører bil i området. En ting, der minder om hastigheden i området. Nej, det går nok ud af livet, ikke? Tillykke med hinanden. Tak for det. Jeg vil ikke rejse ud på at leve for foreningen Asnes. Asnes, den lever! Ser du noget? Ser du noget? Ja. Da hun så sagde til dig, så begyndte du at arbejde. Det må jeg nok sige, du har gjort. Og du har gjort det rigtig godt i. Og jeg synes, at det ja, jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige, for vi får ikke en formand som du. Det er jo ingenting i at gøre det, at du render og laver. Men resultatet, det ser vi jo her. Vi er cirka 50 mennesker ud af 116. Det er knap 50%. Og jeg vil sige dig tak for det arbejde, du har gjort som formand, og du har gjort meget for, at vi skulle være heroppe. Og det synes jeg, at vi skal rejse os og sige Erik Pfeiffer, tak for. Skal vi rejse os og give Erik som formand for vores lille forening Hurra! Erik, længe leve! Hurra! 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 Han skal leve, højt hurra!
Tak for det. Hvor fanden er du fra? Jeg er ikke klar. Det var en gang. Nu er Ulf. Han gik hen og købte mig en ny kasket. Og jeg stod lige ud af døren. Så kom der nogle fyre over. Ja,